Se nu, der er nok nogen, der sidder dernede og tror, at den næste sang, den handler om fisk. Det gør den ikke. I virkeligheden. Og virkeligheden, det er den, vi har lige derude på den anden side af de små tildukkede ruder. Herude på den anden side af disse opmurede mure, opmurede vægge, helt op til loftet. Her uden for dette røgfyldte lokale, hvor I sidder og nedsvælger jeres nikotinpinder og fadøl. I virkeligheden, mine damer og herrer, det er derude, hvor bankerne og bedemændene og de små beskidte bladkioskejere har deres slibrige diske. Og på disse slibrige diske, der finder vi frit tilgængeligt for et hvert barn under 14 år et blad, som barnet under 14 år ikke desto mindre kender indgående og intimt. Et ugeblad, frit på disken fremme, springende op i synet på en. Det ligger her. Mine damer og herrer, ugens rapport. Nu skal vi jo ligesom sætte os ind i den stemning, der hører til det her nummer. Så vi må hellere lige se, om vi kan skabe lidt atmosfære. Rapport. Nu må det være min tur til at komme med et bidrag til de grå sider. Jeg er en ung knøs på 17 år med blondt hår, der arbejder på en gård efter skoletid. Det er en stor gård. Manden, der har gården, er næsten aldrig hjemme. Han går på jagt og til møder og til tandlæge og til skak. Skak, hold da op. Du skal ikke til skak. Nej, hold da ikke. Gør han sgu ikke. Skak til skak. Han går til skak. Står der skak? Selvfølgelig står der skak. Skak. Hans kone derimod. Hun er altid hjemme, når jeg er der. Hun er en 36-årig ung dame med faste bryster i sin bedste alder. Forleden dag, da jeg gik ind i laden og fejede. Mærkede jeg pludselig en hånd på min gylper i næste. Nu kom vi begge to i en himmelsk orgasme, og bagefter lå vi at småkyssede lidt. Michael, 17 år.